Jeg skal arbejde på, for det bliver fri, der er kommet ud og sidde. Jesper, kig på mig. Du skal prægge på mig. Og kom på den anden side af den. Kom, spring med benene der. Hvad får de ben? Hvad får de ben? Hvad får de ben? Benlåsen der. Hvad går? Hvad går, Jesper? Udover hans ben. Udover hans ben. Jesper, ikke gå rundt. Du skal have benet der fri, Jesper. Ja, ja. Små ryg. Er du klar? 3, 2, 1.